If only I could cool down a little, what good will burning do me anyway? Ja, men jeg hedder Ida Klemann, og jeg er født i 50, så jeg er 65 år gammel. Netop pensioneret, hvilket er faktisk en del befriende på den måde. Altså har man ligesom en lille grund. Man skal ikke skaffe det hele selv. Så har jeg gennem livet arbejdet med mange forskellige ting. Ja, man kan sige, at jeg arbejder med kunst, men jeg arbejder også med iværksætteri. Og min kunst har for det første været musik og tekstiler. There is no goal, no limit, no reason. There is no answer now that you're gone. Jamen det her rum har jeg faktisk fået stillet til rådighed af en gammel ven, jeg har, som var ham, som jeg har gået i skole med, været hippie med. Og så, da jeg flyttede fra Christiania og mit værksted derovre, så fik jeg lov at få det her sted som værksted. Og det har jeg haft i 25 år eller sådan noget. Jeg har lige været heldig at få en ordentlig portion silke direkte fra Kina, så jeg har fået noget derfra. Så nu fyrer jeg lige sådan en ordentlig kollektion af det, ikke? Og så kan der godt gå et stykke tid, hvor jeg ikke har noget, og hvor jeg laver andre ting. Altså de sidste 3 år har jeg lavet Frederiks Bastion. Altså det var jo ligesom blevet forladt, og det var ved at slumme til. Der var graffiti og ituslåede ruder og fyldt med junkier og telte og efterladen skaber på bagsiden af huset. Og så da vi kom ind og tænkte, vi skal bare lige bygge et nyt køkken, så viste det sig, at der var rød i hele konstruktionen. Så tog det et helt år at få hele den der proces kørt igennem med at få lavet og få repareret huset og få lagt et nyt varmesystem ind. Og det tog vi os af, da vi ligesom havde lavet Folkeaksen, så tænkte vi, at gud, det står tomt, det gør vi. Og så kravlede vi ind i at prøve at få det til at ske og bygge det op som et kultursted på kanten af byen, men hvor vi også holder arrangement og også leger ud og sådan nogle ting. Men Christianshavn har jo meget skønhed, kan man sige, ikke? Men det er jo også bare det, at når man først bor et sted og lærer mange mennesker at kende og høre til, det er også noget med at høre til at gøre. Jamen, altså, det er jo mit liv, kan man sige. Det er jo her, jeg bruger mine dage, og det er her, jeg gør alt, hvad jeg sådan gør, ikke? Det er min base.